Så er vi her. 700 deltagere, 30 partnere. Velkommen til Markedsføringsdagen 2024. Følg med. Det er rigtig sikkert, at vi skal holde op med performance, men vi skal måske gøre det på en anderledes måde. Det er differentiering. Performance marketing er ikke, hvad det har været. Købsadfærd er ikke på samme måde på internettet. Vi skal få de to ting til at fungere bedre. Det gælder begge veje. Der findes ikke et massemedie i verden, som konverterer bedre end biograf. Hvad er TikTok-trendsene i 2024? Det er tur at være modig. Tur at gøre nogle ting anderledes, end hvad man har været vant til. Jeg tror, det er med at teste tingene af. Finde ud af, hvad det er, der fungerer for en. Næsten alle annoncører, de tester for lidt på sociale medier. Lav meget indhold, test i bredden. Sørg for at have en masse forskellige look and feel, for at se, hvad er det, dataen fortæller, der virker allerbedst. Jeg tror ikke, jeg passer i deres små kasser. Og det er lidt som om, at jeg ikke helt virker i deres små. Hvis ikke at vi kommer op i helikopteren, jamen så er vi måske tvunget til at leve i en virkelighed, som der bliver konstrueret af sælgeren selv. Vi fik introduceret nogle holistiske modeller, som vi arbejder med, hvordan vi sådan i fremtiden prøver at fremtidssikre vores kunders medieinvesteringer i en verden uden kundes. Hvorfor er AI en game changer? Jamen i virkeligheden, fordi at vi kan komme tilbage til fremtiden med en shoppingløsning i dag. Først så bliver du mødt af cookies, og når du kommer ind i butikken, så er det en stor, tom lokale med et bord oppe i midten, hvor der er en bog, du kan kigge billeder på. Det er jo ikke sådan en god service, ja. Men hvis vi nu tager en AI ind, som faktisk kan møde kunden, at vi kan pludselig komme tilbage til det, vi gerne vil med rigtig god forretning. Real relationships have a real impact. What this means is that we see that Snapchat is a platform where users are really happy. We see ourselves as the antidote to traditional social media, and that creates a great opportunity for brands to insert themselves into it.